mig det. Det blues derinde. Det ser godt ud. Skal vi have fat i kameraet? Det er det, vi har her. Så, nu kommer ilden ud af... Det er nice. Vi har lejrebål her. Mellem flammer og tæer. Så vi ved, hvad der er, der rammer. Så? Det var den første påvæg, tror jeg. Ej, det er ikke helt. Wey, det duer. Ej, og den sprang ind ud over, altså. Du skubber til de andre. Det duer. Den er så værdig, mand. Okay, det er så der er ild i den. Okay, nu har vi så måske et problem der. Jeg tror snart, Vi bakker lige lidt på grund af frityrefaren her. Du skal vifte, Thomas! Du skal vifte olien ud over hele. Ikke alt for meget! Okay, nu er der ikke flere.